og se, hvor hyggeligt der er her. Vi er kørt ud til noget, der hedder Venice Canals i dag. Ej, se, de sopper. Ej, kom, lad os gå herned. Okay. Ej, det er mega fedt. Ja. Ej, det gad jeg godt, det her. Mhm. Hej. Det er godt nok hyggeligt. Ja. En kat? Ej, se trappen ind derop. Ej, se lige, Gud. Jo. Den snude, den er helt god. Den lever det gode liv. Ej, se her også. Prøv at se, det ser mega hyggeligt ud der med de der, med gulvet, de har. Nå, de der klinger? Ja. Jeg aner ikke, hvor den er. Hvor er den? Ja. Hvor? Der. Den tager sig. Bevæg. Prøv at gøre sådan her. Ja, hop. Nej, det kan jeg ikke. Vi skal ned og hente pizza til aftensmad, som vi skal med ned på stranden og sidde og spise. Og vi har bestilt 2 pizzaer. Og det ligger lige ud til vandet. Ud til... Ja, så det er perfekt. Hey, vi kan gå over. Det er dumt. Meget hyggeligt. Så. Ja. Lækkert. Skal vi om den anden pizza lige? Yes. Og den anden. Skal vi ikke have dem åben begge? De ser gode ud. Så er også stik. Må jeg se? Ja. Jeg ser altså godt. Vi køber sådan et kamera her. Det er meget sjovt. Nej, jeg ved ikke, om jeg skal rejse mig op. Må jeg se? Jeg ryster helt i benene, når jeg sidder sådan op med dem. Nu sætter vi os til at spise. Ja. Så. Det skal jeg lige tage et nyt stykke. Du kan se mit. Det er godt. Hvad for en synes du der er bedst? Jeg tror også, den her med burrata alligevel er lidt bedre, bare fordi der er lidt mere. Vi skal lige have lidt mad til vores hike, så vi har noget at se frem til, når vi er oppe på toppen. Hvad vil du have? Om det er godt. Og der. Kigger du på? Jeg synes, den har været god. Det med chocolate hazelnut. Har vi ikke smagt den? Der er godt nok mange ting at vælge mellem. Hvad skal vi have her, synes du? Ja, der er godt nok meget at vælge mellem. Der er lidt det på her. Bilen er parkeret. Helena har rygsækken på. Og vi er ankommet til Solstice Canyon. Ej, se det vandfaldet. Jeg tror, det bliver oversivt. Hvor? Ej, ja. Vi skulle nok have gjort det i overflux. Ja, det skulle vi nok. Er det ikke det? Jo. Står det lige der? Der står TRW. Jamen, det er det, den hedder, trailen. Nå. Det er det her. Nej, jeg synes faktisk, det er lidt vemmeligt, hvis der er slanger. Ej, det er værd med at sige sådan noget. Det er da rigtigt. Ej, Signe, jeg mener det. Man bliver da nødt til at sige det. Nej. Ej, det kan jeg ikke lide, faktisk. Planerne er ændret, vi går den normale vej. Det er også en nødskald. Ja, det er rigtigt nok. Nå, okay. Nu er vi i gang.
Nå, det er da meget fint. Ja, det er det. Nå, vi har bestilt nogle ting fra Lahana Swim, fordi de havde warehouse sale, så vi bestilte nogle bikinier hver. Vi bestilte 2 hver. Okay, jeg viser lige mine først her. Kan du hjælpe mig? Okay, så jeg har købt den her brune bikini, og med et par matchende underdele. De ser sådan her ud. Den anden jeg købte, det var så sådan en her. Kan du ikke lige hjælpe mig? En overdel her, og så de her underdele her. Men jeg synes, de er helt vildt flotte, og kvaliteten virker ret god. Og Simone havde valgt 2 andre. Det minder lidt om hinanden, men det er ikke det samme. Haps. Den ene er den samme sådan style, bare noget andet print. Den er også virkelig flot. Med sådan noget leopardprint også. Og så var den anden, hun havde valgt, det er, eller hun har købt. Det var sådan en grå bikini her. Den er også helt vildt flot. Og samme underdel som de andre, men så bare en lidt anden top. Men den sidder også rigtig flot, synes jeg. Men vi har ikke lige haft gået med dem endnu. Det er typisk godt. Dejlig dag i dag. Sikke et dejligt dag, det er i dag. Prøv at se bølgerne. Ja. Der står Ivy at the shore. Ja. Det er nok ikke et sted, du sidder i lang tid, men altså... Nej, det er rigtigt. Hvad var det? Det var sådan noget fry, eller hvad var det? Ja, det var sådan noget, det var sådan en burger med sådan fried chicken-agtig. Ikke? Ej, det kunne jeg faktisk. Det kunne man godt spise, faktisk. Hey, se her. Fried superpass. Hvad med det der sweet greens, du har hørt om? Ja. Ej, lad os gøre det. Skal vi ikke gøre på det? Jo, det vil jeg godt. Yes. Det er jo meget smart. Nå ja. Ej, hvor har dufter. Ja. Kan man gøre det her? Nej. Hummusen sidder fast. Ej, det ser meget godt. Det ser meget godt. Der har jeg godt med prøve i lang tid, faktisk. Ja. Name. Hvordan?